Hej med jer og velkommen til. Jeg har taget en hurtig tur til Roskilde Fjord, og det er egentlig for at teste nogle af mine egne fluer, som jeg har bundet for at se, om de er gode til at fange fisk. Jeg er meget spændt. Det er første gang, jeg skal ud og fiske med mine egne fluer, så jeg håber, det giver nogle fisk. Se med og se, om jeg er held med mig. Nå, nu er jeg ved fjorden igen, og skal prøve nogle af mine egne fluer. Kan jeg lige prøve at vise. Det ligner lidt en kobasse. Jeg ved ikke, om man kan se noget for lyset her. Med lidt længere hale her. Jeg er spændt på at prøve den. Det er meget, meget høje vand her i fjorden lige nu. Og det synes jeg er rigtig, rigtig godt. Jeg synes egentlig, Roskilde Fjord, lige i det her område her, det fisker bedst, når det er høje vand. Så det er jo bare, jeg synes det er perfekt. Nu må vi se, om en af mine egne fluer her kan give en fisk eller to. Prøv lige at... Som jeg altid gør, lige at affiske det her område her, tæt på land, inden jeg begynder at vade ud. Der kan jeg godt gemme sig fisk meget tæt på her. Især når det er højvand, så synes jeg, at de ofte kan komme ind her, hvor de normalt ikke kommer ind. Så det skal selvfølgelig affiskes. Og fluen, den ser farlig ud. Den ser giftig ud her i vandet. Og det er en god pålandsvind her. Ja, det er selvfølgelig lidt svært at kaste, men det er faktisk det, jeg foretrækker at fiske i, eller en meget lidt sidevind i hvert fald. Og der blev spurgt ind til, hvorfor jeg kan godt lide at fiske pålandsvind kontra fralandsvind for eksempel. Fralandsvind er jo super lækkert, når man fluefisker, kan man kaste langt uden egentlig at anstrenge sig. Men jeg ved det ikke, det er måske bare en personlig præference, fordi jeg synes, jeg fanger flere fisk, når det er pålandsvind. Kontra fralandsvind, og så har jeg bare foretrukket at fiske det. Men det er jo også en teori, der lidt er selvbekræftende. Jeg foretrækker at fiske i pålandsvind, fordi jeg fanger flere fisk, og fordi jeg fisker mere i pålandsvind, så fanger jeg selvfølgelig også flere fisk. Så det er meget op til den enkelte og hvad man selv synes. Men der er selvfølgelig også noget med vandtemperaturen, hvor en frelandsvind skubber overfladetemperaturen ud fra kysten. Og det kan være med til at trække en koldere bundvand op til overfladen tæt på kysten. Det er måske godt i sommermånederne. En pålandsvind skubber overfladevand tættere mod kysten. Så der er jo forskellige ting her på spil, som man med fordel kan holde øje med i hvert fald. Hvis man går op i sådan nogle ting der, og det er jo ikke alle, der gør det. Jeg synes godt nok, at jeg er blevet lidt snydt af vejrudsigten her. De havde ikke lovet så kraftig vind. Ellers så havde jeg måske prøvet med spindstang i stedet for. Men nej, nu skal vi prøve min flue her, og må vi leve med vinden, som den er. Må jeg nøjes med lidt kortere kast. Det går nok. Men som sagt, det er første gang, jeg er ude og prøve fisk med mine egne fluer, som jeg har bundet. Forhåbentlig ikke sidste gang. Sad og nørdede lidt med det, og havde bestilt mere materiale til fluebinding, så nu vil jeg sgu gerne egentlig prøve lidt mere seriøst at binde fluer. Vinden er skiftet lidt om til at blæse fra nord i stedet for fra vest. Som den har gjort de sidste to dage. Det aner ikke, om det har noget indflydelse på fiskeriet eller ej.
Nå, det var lige hurtigt 2 timers fiskeri, der blev overstået. Jeg mærkede ingenting, men det er også fint nok. Jeg fik testet min flue. Jeg var egentlig godt tilfreds med den. Nu er det hjem og binde mange flere. Tak fordi I så med, og knækker bare ikke.